Selskabsbyen. Ryd sporet. Alma, er du okay? Ja, hvorfor skulle jeg ikke være det? Det er lidt af en bumletur. Er det? Beklager. Jeg har det altså fint. Hej, hej, mor. Vi ses senere. Pas nu på ved jernbaneoverskæringen. Og husk nu at morre jer rigtig meget. Tak. Hej, hej. Hej, hej. Hej, mor. Hej, hej. Hvad er der i vejen med Alma? Hej med jer. Hvor skal I tre hen? Vi skal ud og cykle uden for stierne. På bakken. Over jernbaneoverskæringen. Åh, fedt. Det er et godt sted. Hvorfor kørte du sådan der, Alma? Hvad mener du? Altså, du stoppede og startede hele tiden. Nå, det er ingenting. Jeg tror, at Almas batteri driller lidt. Nej, mit batteri har det fint. Lad os blive færdige her, og så få det undersøgt. Okay. Hej. Hej, Max. Du ser vel nok glad ud her til morgen. Hej, folkens. Det er jeg også. Nå, men fortæller du os hvorfor? Jeg troede aldrig, jeg ville spørge. Godt, I ved jo, at jeg altid mister Helles nøgle. Ja, det ved alle da, Max. Ja, men nu kommer det så altså aldrig til at ske igen. Wow, det lyder lidt usandsynligt, ikke? Niks, se her. Tada! Nu har jeg den rundt om halsen nu, og så kan jeg jo ikke miste den, vel? Det var en god idé, Max. Ja, hvad skulle der dog kunne gå galt? Bommen er oppe, så vi kan godt køre over. Vi burde stige af og tjekke alligevel. Fri bane. Buster til Tina. Buster til Tina? Jeg hører dig, Buster. Sig frem. Jeg har et job til dig. En gårdarbejder har skadet sit ben. Du må køre hen og kigge på det. Okay, hvor er den? Venskabsgården. Den ligger et stykke fra Venskabsbyen. Den eneste måde, man kan komme derud, er ved at køre over jernbaneoverskæringen. Ja, okay. Modtaget. Vi skynder os alt, hvad vi kan. Altid. Og det er fordi, at de tager chancer og til at gøre ting, som ingen andre til at gøre. Selvfølgelig. Skete der noget? Niks. Hvad er det? Det er futte. Ja, det er. Vi er ved jernbaneoverskæringen om lidt. Undskyld. Det går nok. Hvad er der, Alma? Jeg stoppede. Ja, det kan jeg se. Lige midt på overskæringen. Kan vi køre videre? Det tror jeg ikke går. Undskyld, Tina, men jeg tror, jeg er brudt sammen. Alma. Tina til Buster. Tina til Buster. Jeg hører dig, Tina. Vi har brug for assistance. Alma er brudt sammen på overskæringen. Kan Pelle hjælpe med at flytte hende? Bagefter kan han køre Bjørn hen på gården. Den klarer vi, Tina. Pelle, han er på vej. Se! Hvad sker der? Jeg tror, Alma er brudt sammen. Nej! Lige midt på jernbaneoverskæringen. Tina sagde jo, at der var noget galt med hende. Fulde kommer tilbage. Hvad nu, hvis han rammer Alma? Det må han ikke. Kom så. Vi er nødt til at stoppe ham. Vent på mig! I aner ikke, hvor glad jeg er for at se jer to. Bare rolig. Okay. Vink, når du er klar. Nu er vi brudt sammen. Det er jeg ked af, Tina. Det er hele min skyld. Jeg skulle have ladet dig tjekke mig, da du spurgte. Hvad med Max og Helle?
God idé, Bjørn. De kan køre dig ud til gården, imens vi finder på en løsning med Alma. Tina til Buster. Tina til Buster. Buster her, sig frem. Buster, vi kan ikke få Alma væk fra overskæringen, når hun blokerer den. Kan Max og Helle komme og flyve Bjørn ud til gården? Ja da, den ordner jeg. Okay, Buster, jeg er på vej. Nej, det lyder mere som et får end en sirene. Max og Helle er hos jer snart, og Bruno kan hive Alma væk, så ham sender jeg også. Tak, Buster. Jeg løber ned og stiller mig på sporet, så jeg kan vinke ham væk. Nej, det er livsfarligt, Hopsa. Man må aldrig stå på togskinnerne. Men du har ret i, at vi bør vinke. Men hvis vi gør det herfra, tror han måske bare, at vi vinker goddag. Okay, så må vi altså vinke med et flag i stedet for. Noget, der betyder pas på. Hvor får vi et flag fra? Jeg ved det. Jeg skal bare have Helles nøgle, og så afsted. Nej, den er jo væk. Hvor er den? Tænk, Max, tænk. Tina til Max. Tina til Max. Hvordan går det, Max? Dårligt. Det er Helles nøgle. Jeg mistede den. Men Max, det kan du ikke have. Den hænger ikke på sin plads. Max. Det burde jo hænge der. Max, lyt nu. Hvad er der? Nøglen hænger om din hals, ikke sandt? Min hals? Nå, ja. Det gør den også. Undskyld. Det var en god idé at have nøglen rundt om halsen, så du ikke mister den, Max. Ja, det synes jeg også. Heldigvis er Max her snart. Og Bruno er på vej. Det skal nok gå alt sammen. Futte, han kommer drønende mod os. Få mig væk herfra. Hjælp! Nu! Stop! Hey! Skute! Stop! Stop! Hey! Stop! Se her! Stop! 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 Kan jeg godt åbne øjnene nu? Ja! Hvor var det heldigt. Lad os lande, Helle. Hurtigt. Vi må hen til gården. Okay. Mange tak, Max. Yeah. Mange tusind tak. Sig mig, Tina, hvordan nåede Futte at stoppe i tide? Babu! Babu! var det jer? Advarede I Futte? Ja, vi så dig deroppe fra, og så cyklede vi ned og vinkede til ham. Ja, mange tak til jer alle sammen. Bjørn til Tina. Patienten har det godt. Jeg har givet ham førstehjælp, og vi flyver ham hen til hospitalet til eftersyn. Tak, Bjørn. Og tak til alle jer andre. Det var et fantastisk samarbejde. Jim stikker af. Blast! Hvor æret godt, du er her. Den er godt nok tung, hvad det så end er. Hvad er æret? Skønt. Det er en reservedel til vores kaffemaskine. Hvad er dog det for en larm? Har din mand fået sig en ny sportsvogn måske? Den lyder som stor en. Nej, han har lånt Gert, så han kan grave baghaven op. Vi vil gerne selv dyrke grøntsager og urter. Skøn idé! Ja. Jeg elsker grønt, især broccoli. Og spinat. Dyrker han måske spinat? Altså. Faktisk, da jeg var et lille myr, der havde jeg det, men nu sådan, så kan jeg dårligt for mig. Har Martin og Mia tid til at lege? Hvad er det for en lyd?
Det er Gert ude i baghaven. De graver ude, så de kan få grøntsager. Gert? Genialt! og kål. Jeg elsker dig. Nå. Wow! Hvor er det bare sejt! Hej, Hopsa. Når jeg bliver stor, vil jeg føre gravko. Jeg bliver nok den bedste gravkofører i verden. Må jeg ikke nok prøve at styre Gert, hva? Beklager, Hopsa. Man skal have et kørekort først. Ja. Jamen, jeg har da et kørekort. Eller, altså, jeg tager jo altså kørekortet, når jeg bliver større. Martin, henter du noget at drikke, min ven? Man bliver godt tørstig. Ja. Mor, må vi godt få... Mor, hvad er der sket? Far, der faldt noget ned fra bordet, og mor slog foden. Hallo, Tina? Ja, vi har vist en nødsituation. Det skal nok gå. Det er bare et blot med... Det skal nok gå fint. Vi ses senere. Hej, Bjørn. Hej, mor. Hej, Mia. Og bare rolig. Vi skal nok til os af caféen. Hjælp! Skynd jer! Hopsa, hvad er der galt? Hvor er din far? Han er taget på hospitalet med mor. Nej! Jeg startede... Gert startede lige helt selv. Og nu er han væk. Hvad? Lad den ringe, Tanita. Max tager den. Han leger stadig politichefer. Jep. Hver eneste gang Buster lader ham passe kontoret et øjeblik. Nødsituation! Hvad er der, Max? Jeg har lige haft Martin i røret. Gravkoen Gert er løbet helt løbsk. Hvad? Hvor? Det vidste Martin ikke, men vi skal have fundet ham. Kom så, Jule. Er gravkoen løbet løbsk? Godt. Vi på sagen. Der kan være til skadekommende. Bjørn, der er udrykning. Hæ? De rådsmøder, var Bastian? Ja, de er drønkedelige. Det lyder som Gert. Ja, den, der kører, ser vist ikke rigtigt, hvor han kører. Nej, se. Der sidder ikke nogen på førersædet. Hold da! Det der skete faktisk, gjorde det ikke? Vi drømmer da ikke begge to. Vi må vist hellere... Vi skal fange den løbske gravko. Er hele verden blevet skør? Der sidder stadig lidt her. Ups, ja det gør der. Hvad siger du, Bastian? En hvad? Jeg hørte det som en løbsk gravko. En gang til. Og beklager, signalet er meget dårligt. Det er jo Gert. Lige et øjeblik, Ellie. Jeg har Bastian i røret. Hvad sagde du før? Nej, gentag det lige. Men Tom, der er... Tom, langsommer. Se! Hvad skal jeg se? Han er væk. Hvad er væk? Gert,
Gravkoen, han kom, og der sad ikke nogen i førerhuset. Vi må se at indhente den, bare ingen rammer dens hurtige knap. Nej, intet spor efter ham her, Jule. Giv til Max. Kom ind, Max. Her er Max, Gi. Jeg modtager. Det er Gert. Jeg har lige fundet ham. Han har retning mod havnen. Men jeg står ved havnen, Gi. Jeg har da ikke set nogen. Vent lige. Det lyder lidt som... Nej! Stans! Stans! Jeg tror ikke, han kan. Nogen må have trykket på hurtigknappen. Nej. Til alle enheder. Jeg har fundet gravkoen. Han er på vej mod havnebassinet. Jeg har brug for forstærkninger. Skynd dig, Max. Hvis den rammer mig, synker vi begge to. Kast min fortøjning. Det er det, jeg prøver at gøre. Hjælp! Tom, sæt mig foran Gert. Måske kan jeg godt stanse ham. Okay, Bruno. Jeg kan ikke stoppe ham! Pas på! Hjælp! Hvor sidder... Nu falder han! Hjælp! Sød, Max. Det var da så lidt, Bonnie. Det er vores arbejde. Men hør, hvordan kunne Gert sådan fræse alene af sted, venner? Hvad? Hopsa? Hvad nu? Har det her noget med dig at gøre, Hopsa? Nej. Eller nok lidt. Men jeg legede bare. Legede du i førerhuset på en gravko? Det var altså virkelig, virkelig, virkelig fjollet af dig. Og du må have ramt hans hurtige knap. Undskyld. Jeg glæder mig virkelig til at plante vores grøntsager. Og til at se dem vokse. Hopsa skal bare lige være færdig med at grave ud først. Stakkels Hopsa. Jeg tror hellere, vi må give ham noget at drikke. Den slags bliver man da tørstig af. Jeg skal aldrig mere op i en gravko igen. Det er helt sikkert. Aldrig. Følg efter bolden. Og du skal råbe så højt, du overhovedet kan, Tanita. Okay, den klarer jeg. Klar? Jeg er klar. Okay, så kører vi. Nødsituation. Kom så, Max. Sådan. Hey! Hvordan klarede jeg den? 38 sekunder. God tid, Max! Tak, Gi! Nej, det var slet ikke godt nok. Jeg er nødt til at få noget mere fart på. Okay, vi prøver igen. Kan du høre mig? Ja! Okay! Nu! Det var 37 sekunder. Jamen, det er jo kun et lille sekund bedre end før. Men du kom der hurtigere ind end før. Du klarer det strålende, Max. Nå, men jeg er altså nødt til at tage ud på patrulje nu. Vi ses senere. Kom så, Timba. Tak, Tanita. Og husk nu, farten er ikke det afgørende. Jo, for mig er det der. Skid til mig. Hopsa her. Her, Hopsa! Sikke en skud! Undskyld, den var høj.
undskyld. Nej, du må ikke skyde så vildt. Vi skal passe på, at bolden ikke triller ud på vejen, ikke Hopsa? Undskyld! Hopsa! Åh, nej! Det må I virkelig undskylde. Det var min skyld. Nu kan du måske forstå, hvorfor det er vigtigt, at boldene ikke triller ud i trafikken. Ja, det kan jeg, Tanita. Åh nej, se! Tanita kalder Max. Tanita kalder Max. Hej, Tanita. Max her. Skifter. Max, vi har en nødsituation. En nødsituation. Der er den! Kom så, Jule. Vi skal nok fange den. Ja, har den! Altså... Max kalder Tanita. Jeg havde kontakt med bolden, men den hoppede sådan lige hen over mit hoved. Gider du bare være lidt hurtigere? Jeg er på vej over for at hjælpe dig, Max. Men jeg synes ikke, jeg kan se bolden nogen steder. Ha, sådan, Timba. Ja, der er den jo. Max, vi prøver at spærre vejen. Nu på, Max! Jeg var så tæt på at have den. Hvis bare jeg var lidt hurtigere. Helt ærligt, Max. Jeg tror ikke, nogen kunne have fanget den bold. Det var da pudsigt. Jeg kan ikke se den nogen sted. Den er som sunket i jorden der. Vi må hellere sætte en eftersøgning i gang. Tanita kalder alle redningskorpsene. Vi har mistet kontakten med den løbske bold op i bakkesideområdet. Nu starter en eftersøgning. Jeg er virkelig ked af, at jeg skylder jer det på ladet. Og nu er bolden væk. Du skal ikke være ked af det. Jeg er sikker på, at Max og Tanita snart finder den til jer. Den er forsvundet. Det her fatter jeg altså ikke. En bold kan da ikke bare sådan forsvinde. Helt uden videre. Det var da mærkeligt. Hvad er mærkeligt, Raff? Det ser ud som om, der er et hus, der brænder. Ja, det gør det. Nødsituation, nødsituation. Brandkorps til Bruno. Så kører vi, Bruno. Tom, huset ligger oppe i bakkesideområdet. Okay, det er forstået, Raff. Bakkesideområdet. Du store brandslange. Hvad er der, Raff? Jeg kender det hus. Det er Tinas. Skynd dig, Tom. Raff kalder Tina. Raff kalder Tina. Tina her, Raff. Forstod jeg det rigtigt? Jeg er virkelig ked af det, Tina. Men ja, det er dit hus, der brænder. Tina, det er jo forfærdeligt. Jeg skal hjem i en fart. Kom alle sammen, hop ind. Har du hørt det om Tinas hus? Ja, det er et sted lige i nærheden. Jeg tror det er lige rundt om hjørnet. Kom så.
Her er nøglen. Ikke for tæt på. Kom alle sammen herover. I må endelig komme for tæt på. Det er virkelig mærkeligt. Hele huset er fuld af røg, Tina. Men det ser ud, som om det kommer fra din fyrkedel. Der er ikke noget andet, der brænder. Så der er altså ikke brand i huset? Nej, det tror jeg ikke. Men hvad så med al røgen? Det kan være, at skorstenen er stoppet til. Skal jeg ikke lige køre op og kigge efter? Jo, glimrende idé, Ali. Tak. Okay, Ali. Så kører vi derop. Hvad er der? Hvorfor griner du pludselig? I gætter det aldrig. Jamen, så fortæl os det. Se, det er en bold. Det er vores bold. Den lå nede i Tinas skorsten. Så var det derfor huset var fuld af røg. Det vil altså sige, at bolden havde stoppet skorstenen? Ja. Røgen fra din fyrkedel kunne ikke komme op af skorstenen som sædvanligt, så det løb i stedet ud i hele huset. Der har altså ikke været brand i mit hus alligevel. Oh, tusind tak, Ellie. Det var så lidt, Tina. Her er jeres bold. Tak skal du have, Ellie. For nu af skal jeg nok være ekstra forsigtig, når jeg sparker til en bold. Altså, jeg er ked af, at jeg ikke kunne nå at stoppe den bold, da jeg havde chancen. Jeg var bare ikke hurtig nok. Jeg synes altså, du klarede det rigtig godt. Og hovedsagen er, at vi alle sammen arbejdede sammen. Det er rigtigt. Vi står sammen. Som du selv sagde, så er farten ikke det afgørende. Wow, det troede jeg aldrig, jeg skulle høre dig sige, Max. Det troede jeg heller ikke. Vi ses der.